så der, det er Rotten her. Og i dag skal vi lave en video om PostNord. Så ja, det er rigtig spændende. Yay! Ja, som I nok kunne høre, så har jeg fået en heliumballon. Der står PostNord. Og på denne her står der PostNord. Og så har vi også fået nogle skoda. Prøv lige at gøre sådan her. Sådan så lortet bliver skarpt. Skoda. Solbriller og Skoda har også været så søde og sponsoreret drikkedunke. Og ja. Som man kan regne ud, så har jeg været til. Hvad har jeg været til? Der kommer lige et klip af det her. Så vil jeg se, hvordan det lyder, hvad det her er. Indpakningen. Og ja. Lad os komme til det sidste og det mest spændende. Den her heliumballon. I har nok alle sammen glædet jer til at høre mig på helium. Så nok derfor I er kommet, ikke? Jeg tror det er derfor I er kommet. Fuck. Jeg skal lige komme til det sjoveste, Helium. Så. Som jeg også stod i starten, så har vi sådan en her, så hvorfor ikke bare lad os gøre det her. Okay, man skal ikke grine, så kommer jeg en stemme til at blive normal. Men i morgen skal jeg til Bornholm, så ja, måske laver jeg nogle videoer fra Bornholm, men jeg ved ikke helt. Det er lidt så fucking griner, så jeg bliver lige nødt til at tage noget mere. Ja. Som I sagt, skulle jeg til Bornholm i morgen, så det kunne godt være, at jeg lige opdager nogle videoer derfra. Men ellers vil jeg sige tak, fordi I så med på den her video, og vi ses i